Sådan, den er i gang. I kan tale. Nej, ikke det. Ikke det. Der går du tilbage. Så det der. Jeg kommer til skade. Det bliver video. En YouTube-video. Jeg kommer til skade. Jeg går ind igen. Nå jo, de stemmer I kan høre, det er nogle af mine venner. Nej! Du skal ikke kun spille alene, du. Super, yes. Kom nu, din klovn. Altså tryk. Jeg ved godt, det er dig, men... Nå, skal man have sådan en her på, mand? Ja, det viste den jo. Undskyld, jeg er sådan lidt stresset. Det må I sgu undskylde. Hvor fanden der, mand? Okay, 2 player. Ja, jeg har det i. Måske er der en, der ikke sidder så godt. Nå jo, du skal låse den her. Du skal låse den. Altså, jeg ved ikke, hvorfor den siger det der. Man skal hive det ud, hvis I kan se det. Nå, Wow! nå. Du skal hive den der. Så. Okay. Vi skal det. Nej, den anden vej. Jeg skal den anden vej. Så er min OK. Den anden vej. Sådan der. Nej, sådan der. Ah. Det skal bare ligge helt Fordi lige. den skal... Nej, bare læg den ned. Bare læg den. Altså, du skal bare lægge den. Nej, den skal være på. Ellers kan den ikke tænke. Så lægger vi den ikke ned. Nej, du skal bare lægge den. Det viser den anden vej. Så det er derfor, den ikke gider på at lægge den. Så. Hvad siger du så, Ros? Godt. Jeg skal sgu ikke blive fra. Findus, Asman, du Findus. Tank me. Okay. Hvad skal jeg så? Til højre. Nej, han er venstre. Han var jo venstre. Tryk der. Han er jo venstre. Han er med. Hvem skal vi vælge? Hvor kunne jeg slå hende? Hvad for en person er du? Jeg er egentlig grøn. Og jeg vil være gæst. Er du? Er du? Højre. Er du højre eller venstre, Asbjørn? Er det venstre? Ja, det han er venstre, ja. Så går jeg tilbage. I skal spille bordtennis. Ja, det ved du godt. I skal trykke på A, når I har... Ja, og når vi har musen inde i. Ja. Asbjørn, du skal... Når vi har den der ting inde. Vi har Ja, det fået viser til. Øj, det er dig, der saver. Okay, hvem hæpper hvem på? Go! Jo! Jeg hæpper på... Ja, som I kan se, så er mig der er den bedste, jo. Du skyder jo selv til den. Nå jo. Ja! Hvad siger du så, Asbjørn? At det var så grimt, det der, jo. Det var... Husk nu, der er flere tusind mennesker, som der hører det her. Ja! Altså, hvis vi får flere tusind, der ser det her, så kan flere millioner komme til at se det her. I skal simpelthen hæppe på Asbjørn. Han er den bedste. Og det er selvfølgelig mig, ikke? Altså, ham der saver, han er totalt en pømpe. Jeg skal slet ikke sove hjemme hos ham. Nej! Hvad siger du så? Hvem var en tumpe? Må jeg prøve en omgang efter jer? Nej. Jeg vil gerne prøve efter jer sammen med Mads. Hallo, flygt jer nu! Gustav? Ja, Må jeg prøve en omgang med Lærk efter dem? ja. Det der har vi også. Det har vi også. Mads, kan du lige holde den her? Kan du lige holde den? Fordi at jeg skal lige ned og... Hvem er det? Du skal bare blive ved med at sætte det imod det der. Hvem er det? iPad? Og du må ikke sætte på den med nogen fjæs. Fordi at
I får 8 til at vise jeres ansigt. Det må man ikke. Nej. I skal mindst være teenager. Wow, fuck. I skal... Du savede mig ud. Sådan. Hvad? Vi er jo ikke færdige. Flyt dig nu, Mads. Jeg kan ikke... Nej, det er til en, der har... Jeg kan ikke gøre noget. Fuck, hvor er jeg dårlig. Så er det lige, mand. Jeg kan lige på, man kan næsten Nej. få det med. Bare ind i tryk, mand. Smasher 5 minutter. Hvem er det her værelse? Nej, så vinder du. Så tager omkamp. Nej. Hold da flyt,